Hej alle sammen. Som I nok har bemærket, så er det ret vigtigt, at I får jer meldt til appen nu, da vi jo ikke må være mere end 10. Vi har dog bemærket, at der er nogle enkelte ting, som kan give lidt problemer i forhold til, at folk de tror, at de er tilmeldt, og så er de ikke alligevel. Jeg har derfor lavet sådan en lille video, som måske kan afhjælpe det her problem. Det er specielt i full site visning på mobilen, at folk de får problemer. Nu prøver jeg at vise jer, hvad der kan gå galt. Jeg klikker herop, så går jeg ind på holdoversigten. Den kommer her. Så vil jeg gerne tilmelde mig. Lad os se, hvad skal jeg tilmelde mig? Jeg vil gerne tilmelde mig åben træning nu på lørdag her i Rigskov. Så sætter jeg et flueben dernede, og så tror jeg måske, jeg er tilmeldt. Det er du ikke. Og det er ret usmart. Vi ved godt, at brugeroplevelsen ikke er den bedste. Vi er i kontakt med dem, der laver produktet, og forsøger at få dem til at ændre det, så det giver lidt mere mening. Men det du skal, det er, at du lige skal op i hjørnet herop, hvor der står tilmeld op i højre hjørne, og den skal du simpelthen trykke på. Og så kommer der så en besked om, at nu er du tilmeldt. Og hvis du ikke har fået den besked, så er du reelt ikke tilmeldt. Du kan undgå at køre alt for meget frem og tilbage i det her. Det er ikke ret smart. Og det kan du gøre ved at skifte til mobilvisning. Det gør du ved at køre helt ned i bunden her. Og så kan I se ned i venstre hjørne, der står skift til mobilsite. Bum, sådan. Der kan man så kun desværre se en dag ad gangen, men til gengæld så er det lidt lettere at melde sig til og være sikker på, at man er meldt til. Vi har fundet de sådan 3-4 største fejlkilder, og dem slår jeg op sammen med den her video og en beskrivelse af det. Håber, det kan hjælpe jer lidt på vej, så vi undgår, at der er nogen, der dukker op og ikke er tilmeldt. Vi ses senere i dag. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af at slukke den her. Så.